Jørgen Fogh Rasmussen, velkommen til. Du er brygmester på Hornbjerg på Sjælland. Dejligt at se dig. Tak. Vi skal smage porter og stout. Det er dejligt, dejligt sort øl. Heldigvis er det jo blevet temmelig trendy at snakke om mad og øl. Mm. For år tilbage var det vin, vin, vin. Det var al respekt. Mm. Men nu er det meget godt at snakke om øl og mad. Det. Hvis vi nu tager den tørre... Og så går det løs. Den traditionelle øl har fået baghjul, og variationen er stor. Carsten Bertelsen sætter spot på 50 øl, du skal smage, før du dør. Det er her på DK4 på mandag.